Rosa kom for sent til sin mælkning. Nu står hun med øret spændt. Nu står hun og brøler til himlen, efterladt og øver betændt. Da de andre i flokken de skulle samles, hun så dem stå i geled, blev hun træt. Hvordan de fedte for gårdskalens møsse kom så, havde hun lige en tørv, hun skulle have et. Det gør fandens ondt at have patter, når tømningsrutinen bliver brudt, og har Rosa haft evnen til at sige bebe, var hun falden til patten som en sut. Men nyret voksede som en brandbil, smerten skar i Rosa som lyn, og på randen til vanvittig bisse begyndte hun at se de særeste syn. Glemte gåder, gå på andre måder, alverdens indhegning gennembrudt. Den mandag, da mælkekoen Rosa stod alene og efterladt. Hun så tusindvis af kvinder stå ved floden. Hun så egyptiske græshoppers flugt. Hun så familien Padehats svulme op og blive ens. Hun så hver en lyd og hver en lugt. Hun så de gule og de sorte og de fremme, nå frem til kapitel 4 med bil, og gør krav på ligesom vi andre, og få lokumspapir med stil. Hun så småbørn i leg der får samme, fra Belfast til Georgetown, Penang. Det sidste hun så var et mælkehvidt lys, i det hendes ører sprang. Glemte gåder, gå på andre måder, alverdens indhegning gennembrudt. Den mandag, da mælkekoen Rosa stod alene og efterladt. Rosa kom for sent til sin mælkning, fordi hun nægtede at være duks. Nu sæber hun ind hos de fine, for 9 ud af 10 år, der er altid plads til en til, er Rosas slags.